Daniel, så er du tilbage. Er du egentlig klar over, hvad det er for nogle forventninger, der møder dig her i hulen på Brøndby Stadion? Nå, men jeg håber, de er store. Det er det, der skaber resultater. Det er, at man går ud og tager arbejdshandskerne på og indfri de forventninger. Hvad tænker du så, når du står på stadion? Fordi en ting er jo at træffe en beslutning, men nu er det jo virkelighed. Ja, det er jo det, jeg har gået efter det sidste stykke tid. Det er det, jeg vil. Hvis jeg sætter mig noget i hovedet, så går jeg 100% efter det. Og når det så lykkes, så kan jeg jo kun sige det samme igen. Det er nu det hårde arbejde starter. Og vi andre sådan, skal man sige, lidt mere almindelige mennesker, sådan, vi har jo fulgt presset eller pressens dækning af den rigtig gode nyhed her de sidste 48 timer. Vi andre tænker jo, sådan noget ville jeg blive helt væltet omkuld af, måske også en lille smule skræmt, men sådan noget eksisterer ikke hos dig, eller hvordan? Nu skal jeg sige, at de sidste 48 timer har været lidt stressende. Der er mange ting, der lige skulle ordnes, også tilbage i Liverpool. Så jeg har haft rigeligt at se til, så det har ikke været så slemt. Okay, på fronten med at få det hele til at falde i hak, nu venter der så en tur i landsholdslejren. Og hvad er så planerne de kommende dage? Jeg ved, du har haft en lille snak med Thomas Frank og Per Rude også, har du lige hils på? Jo, planerne er jo selvfølgelig at koncentrere sig om landsholdet. Det er det, der står foran en, og det er det, man skal koncentrere sig om. Og så kan man jo tage de positive ting med, som det her giver mig. Og nummer 22 på ryggen, det er du glad for, at den trøje er i spil igen. Hvad er det, den betyder for dig, den trøje? Jamen, det er jo den, jeg startede med. Så jeg synes, det ville være sjovt at have den igen. Og den kære Hassani, han sagde god for det, og det er jeg utrolig glad for. Ja, han var så flink, for han var godt klar over, at den betød noget for dig, at sige, det kan lade sig gøre. Daniel, du har også lige hilst på Elmander. Du har haft ved jer en lille smule kontakt med Kalenberg undervejs. Er det, kan man sige, I som aktie, I er også godt med på den præmis, der hedder, at I skal være med til at løfte de unge i de kommende år? Jo, selvfølgelig. Det er jo en af de ting, som er grundstenen i hele Brøndby. Det er, at der er en aktie, der kan løfte nogle af de unge spillere op på et niveau eller to år. Og det er selvfølgelig også en af de opgaver, som jeg er nødt til at tage til mig. Og det er også derfor, jeg kommer tilbage. Jeg føler, jeg har noget at give, og jeg føler, jeg har noget at bidrage med. Fordi du selv har været igennem hele systemet? Ja, jeg har prøvet lidt af hvert. Og hvordan... Du så os spille i går mod FC Nordsjælland. Skal vi sige en god afslutning og en mindre god begyndelse på kampen, eller hvordan vurderede du den? Ja, det var lidt to halvleje, ikke? Jeg synes, at når der først blev scoret, så satte man sig på kampen, og så synes jeg kun, at det gik en vej. Og Kalenberg, dansk fodbolds nye hovedstødsuhyre. Er det også sådan, du oplever ham? Er han normalt stærk med hovedet, eller hvordan tænker du på ham som spiller? Jeg tror, det er første gang, jeg har set ham hit. Og så venter der så en kamp mod Randers. Vi kan så fortælle dig allerede nu, at vi bliver bestormet med folk, der gerne vil købe billetter. Det lugter af udsolgt hus og alt muligt andet. Og opfordringen for dig er vel også, at du glæder dig til at møde alle fansene til den kamp. Jo, det er jo selvfølgelig også en stor... Stor del af min beslutning, det er at komme hjem og møde de her mennesker igen. Jeg ved, hvor meget klubben betyder for dem. Og de skal også vide, hvor meget de betyder for klubben. For det er en stor del af Brøndby IF. Og lige om lidt, så går vi over til pressemødet. Og der er fansene også med. Og slet ikke nervøs overhovedet, vel? Nej, nervøs er så negativt ladet ord. Så det bruger jeg ikke så tit. Men selvfølgelig er spændt. Andet ville være underligt. Tak skal du have.